Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi bygge et køkken. Så ja, lad os komme i gang. Det første vi lige skal gøre, det er at farve rummet, altså få noget på væggene og få noget på gulvet. Så det finder jeg lige tilbage, når jeg vender lige tilbage, når jeg finder ud af, hvad der skal være på det. Okay, så jeg kunne ikke lige finde noget flot lilla til væggene, men det tænker jeg, at jeg finder bagefter, ellers så bliver det bare det her. Men finder lige ud af, om det bliver det her, eller om jeg finder noget bagefter. Undskyld, jeg er lidt hæs. Så hvis I ikke kan høre mig så godt, så er det derfor. Okay, så lad os starte med at finde sådan der hvor man laver maden-agtigt. Jeg tænker, at det her, det kunne være rimelig godt. Og som jeg sagde lige før, så bare lad være med at tage af vægfarven bagved. Jeg vil jo gerne have det lidt lilla, så det passer lidt i en familie. Men hvis vi ikke kan gøre det lilla, så må det blive noget andet. Måske den her. Ja, det er meget godt, synes jeg. Så er det der, man laver maden-agtigt. Så skal vi have nogle skab og lidt forskellige. Men vi skal også have et køleskab jo. Lad os se, hvad vi har. Okay. Der er ikke så mange køleskabe. Ej, nej. Jeg vender lige tilbage, når jeg har fundet et køleskab. Jeg tror simpelthen bare, det bliver det her køleskab. Okay. Så nu skal vi lige have... den der skal ikke åbnes. Men vi skal lige have fyldt køleskabet med mad og sådan noget, for eksempel. Okay, så ketchup og sennep herhen. Så tager vi lidt fad. Ja. Det her fad. Så lægger vi lige herhen. Og så lægger vi nogle smør her på det. Som man så bare kan tage. Ja. Måske sådan en her i køleskabet. Den tager vi 3 af. Ved I hvad, jeg vender tilbage, når jeg har fyldt resten af køleskabet. Okay, så har jeg fyldt køleskabet og fryseren. I fryseren er der bare nogle frossen frugt til smoothies og sådan noget. For jeg kunne ikke rigtig finde noget andet til fryseren. Okay, lad os fylde skabet med nogle tallerkener. Og ja, tænker jeg bare. Og sådan en her skal vi også have. Sådan. Så kan man have noget smoothies. Okay, så lad os finde nogle gode tallerkener. Jeg tænker bare, at dem hænger lidt lyserøde rundt. Det er meget pænt. Hvis jeg kan få dem ind. Sådan. Vi lægger lige nogle flere. Så skal vi have de her glas. De skal bare bagved. Og så tænker jeg nogle normale glas. Hvis der er plads til det. Det skal også bagved. Okay, så laver vi en hylde med normale glas. For det vil jeg ikke helt have bagved. Så vi finder lige en hylde herinde. Pause. Det bliver den her, tror jeg. Ja, den er meget god. Ups. Okay. Så glasene. Hvor blev de af? Nu der. Så har vi en masse glas. Så tager vi selvfølgelig også lige lidt af dem der. Dem tager vi bare 4 af.
Sådan der, og så tænker jeg, at vi tager en tekande nummer 10. Jeg mener nogle tekopper. Hvor er den der flotte tekande? Ej, det var ikke den her taler, men nu tager vi bare den her tekande. Den passer bedst ind i temaet, som er lidt lille, men helst lille, men hvis jeg ikke har lille, så lysrødt. Så der tager vi lige 3 kopper. Og så det er jo meget godt. Hvorfor bliver jeg ved med at åbne den vaskemaskine? Eller opvaskemaskine. Ja, jeg ved ikke, hvad det hedder, om det er en vaskemaskine eller en opvaskemaskine. Okay. Så tænker jeg måske, at vi skal have sådan en her blender, halløj. Ja, vi kører lidt Hello Kitty Sanrio tema. Ja. Måske den her mikrobølgeovn, som vi skulle tænde. Jeg vil ikke have den tændt. Vi tager lige en ny, uden at tænde den. Det er åbenbart umuligt at lade være med at tænde den. Så. Vent. Nå, jeg troede ikke, der var 2 opvaskemaskiner, eller hvad det hedder. Okay. Så. Jeg vender lige tilbage, når jeg har fundet lidt accessories, halløj, eller hvad det nu hedder. Ja, så skal jeg nok lige vende tilbage. Okay, nu har jeg lagt lidt nogle andre ting ind, og ja, så har jeg skiftet væggene, fordi ja, jeg synes, de andre, de var lidt grimt. Det der lille af noget, som de har det her, det passer bedre ind her, end det gør her. Vi skal også snart have indrettet det her, men det ved jeg ikke lige, hvornår jeg gør. Ja, det kan også godt være, at jeg gør det uden at finde det, men nu har jeg i hvert fald lavet det her starten af køkkenet-agtigt. Så tænker jeg, herhen, der skal være spisebord, og herhen kan man lave sådan en café-agtig. Ja, så lad os lige fundet et spisebord. Det er et flot spisebord, synes jeg. Ja, det er meget godt. Det her, det er lilla. Ej, det er meget smukt, det her. Okay, så skal vi have nogle stole. Og jeg tror bare, det bliver de her. Og så tager vi de her på den anden side. Sådan her. Det er godt. Ja, det er meget godt, synes jeg. Okay. Så ser jeg lige, om der er noget, vi kan lægge på. Nej, det er bare spisebordet. Skal vi have et gulvtæppe ved det? Det var ikke med vilje, jeg skulle til det. Nej, jeg tror bare, det er sådan der. Så er den lille café-agtige ting herinde. Måske skal vi mere rykke den her derhen. Det tror jeg er en god idé. Den passer måske lidt bedre herinde. Og så tager vi lige den her. Den her. Ikke den. Den her lidt op. Eller hvad? Den bedre, når den er lidt nede? Det ved jeg ikke. Nu er den lige sådan her. Jeg ved ikke, om jeg skal skifte det her til en hylde, men lige nu synes jeg, det er meget fint. Jeg tog den ned igen. Det er lidt flottere, synes jeg. Men lad os finde caféens spor.
Det skal være lidt mindre, end det vi har som spisebord. Måske det her. Ja, så bliver det en Hello Kitty Café. Vi kan altid lave det om igen. Jo, så kan man også få kaffe. Og vi rykker smørkærne derhen. Der blev. Jeg tænkte, hvor blev det af, men der var de. Okay, sådan der. Og jeg ved ikke, om I har lagt mærke til, at der er sådan en popcornkopper her. Men det er fordi, selvfølgelig har vi også en popcornmaskine. Okay. Jeg tænker lidt, at det ikke sådan det, vi kan få til en café. Måske skal det være et gulvtæppe. Sådan et her. Ja, det er meget fint. Og så lægger vi nogle stole derinde, som man kan sidde sådan indeni-agtigt og lege café. Og man kan også sidde her. Og så skal vi selvfølgelig have nogle kopper til caféen. Så vi finder lige en hylde. Det gør jeg lige hurtigt. Okay, så har jeg lagt en hylde, nogle tekopper, nogle kaffekopper, en tekande og nogle smoothies. Så der er en, der kan sidde her, og nogle andre, der kan sidde sådan her. Det er meget godt. Så jeg tænker bare, at det her bliver køkkenet. Måske skal vi lige have en lampe eller sådan noget. Eller et eller andet, man kan lave, mens man venter på maden, eller et eller andet. Men jeg tænker egentlig bare, at det bliver det. Lad os lige kigge igennem, hvad der er en sidste gang. Hvad er det? Er det noget lækkert, vi kan bruge til caféen dernede? Hvad er det her? Det er nogle smørkager. Eller nogle kager, det kan vi altid bruge til en café. Jeg finder lige en fad. Okay, sådan en her. En til. Og det her ligner også kage. Så det skal vi også have. Og så lidt flere af dem her. Jeps. Så mange skal vi heller ikke prøve dem. Hvad er det her? Det er småkager. Ja. Det siger vi bare ikke småkager. Nej, det gør vi ikke. Okay. Jeg tror, vi har fået det, vi skal bruge. Okay. Jeg tror, det var det hele. Er der et billede, vi skal have op? Ja, vi tager det her lille æblebillede. Og det har du set. Det er han. Lidt ret. Så. Den der. Så skal vi måske lige have en lille lampe. Og den her kunne være rigtig god til det sted. Den kunne være rigtig god, men ja. Der vil jeg gerne sige tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Hej hej.